Herinde i det gule hus bag ved mig herinde på Møntergården, der er vi i gang med at lave en særudstilling til jer, som åbner nu på lørdag den 6. november. Kom med indenfor. Udstillingen den hedder I skyggen og handler om de kvindelige fotografer omkring år 1900. Det er en udstilling, vi har lånt af Museum Østjylland, men selvom vi har lånt den, så er der en masse tråde og en masse ting, der ligesom skal samles, før at det bliver til en fin udstilling, I kan se. Hvis I kommer med herind, så kan I se, at det roder lidt. Der er virkelig mange ting på spil. Min kollega Carsten, hej Carsten, han kravler rundt deroppe på en stige. Det skal man også som museumsinspektør. Han er ved at justere lyset, sådan så det bliver det bedste lys for jer at kigge på de flotte fotografier med. Og går vi lidt videre, jamen så står Kasper, vores udstillingssnedker. Han er lige ved at lægge sidste hånd på ophængning af de meget, meget flotte fotografier med lim og boremaskiner, hammer og alt det der værktøj, man nu skal bruge for at få det helt rigtigt op. Lad os lige gå ovenpå, fordi der er også en i gang, og det er min kollega Camilla, som har fundet nogle fine gamle genstande. Kom med op. Det er nemlig sådan, at heroppe på første salen, der har vi et lille lokalt afsnit eller kapitel i den her fotoudstilling, der handler om fotograf Andrea Gomara, som var fra Odense. Hun virkede mellem 1900 og 1916 og var rimelig kendt på det her tid. Jeg tror måske, Camilla gemmer sig herovre. Skal vi lige prøve at se. Hej Camilla. Hej. Du står også med de her fine ting. Blandt andet et glasnegativ, kan jeg se. Jeg står med nogle ting her fra Andrea Gomara. Blandt andet et fint gammelt glasnegativ, som jeg skal se, om jeg kan få udstillet på en måde, så dem, der kommer og besøger os, faktisk kan se, hvad det er, der foregår. Og det er noget med, at de skal kunne se nogle bittesmå spor, fordi inde i den her montre, der kan man se spor af gammeldags Photoshop. Retuschering. Man kan se, at det her glasnegativ, der er blevet ridset og tegnet og gjort ved for, at det skulle tage sig bedst muligt ud. Så retuschering er bestemt ikke noget moderne fænomen. Der kan man bare se. I må se mere, når I kommer, for jeg vil gerne lige vise jer det sidste helt herop ovenpå. Herop, der har vi nemlig lavet noget for børn og barnlige sjæle. Det skal der også være plads til. Vi har lavet et lille atelier, hvor I kan slå jer løs og lege, ligesom det så ud. Det er omkring år 1900. En båd og en malet kulisse. Og herover der har vi tøj, man kan tage på. Jeg glæder mig til at prøve. Det skal jeg helt sikkert. Jeg håber også, I har lyst til at komme ind og prøve herinde hos os. Vi ses.